Harald Blåtand var konge i Danmark i ca. 970. Han var søn af dronning Thyra og Gorm den Gamle, som også var den første konge i Danmark. Harald var gift 2 gange, med Tove og med Gunhild. Han fik sin søn Svend Tveskæg med Gunhild. Harald annoncerede til kristendom, fordi munken Koko bar jernbrød for at bevise, at hans Gud var stærkere end deres. Jernbrød var en brugt måde at dømme, om en person var uskyldig. Det gik ud på at bære et stykke glødende jern. Hvis man brændte sine hænder, var man skyldig. Hvis man ikke gjorde, var man uskyldig. Koko bar jernbrød, så Harald lod sig døbe som aftale, og resten af Danmark fulgte trop. Dengang var Danmark delt op i mindre samfund, som var styret af høvdinger. Nu havde Harald samlet Danmark til et større samfund. Svend Tveskæg blev født i ca. 960 og døde den 3. februar i år 1014. Han blev godt 50 år. Det var en høj alder dengang. Tveskæg var søn af Harald Blåtand. I ca. 1987 blev han konge af Danmark, men i år 1013 blev han konge af England. Svend Tveskæg var gift med Gunhild, og sammen fik de 3 børn. Harald den anden, Knud den Store og Estrid. Hans tilnavn Tveskæg kom formodentlig fordi han havde delt sit skæg op i 2. Dette ses blandt andet på flere engelske mønter og var på højeste mode. Efter Blåtands fald kom Tveskæg til magten, men der er lidt tvivl om, hvordan det egentlig skete. Ifølge Saxo tog Tveskæg kampen op mod sin far, hvor han vandt, og på den måde overtog han magten. Blåtand og Tveskæg havde ikke det bedste far-søn forhold, men dette blev uddybet senere i filmen. Svend Tveskæg var en rigtig kongeviking. Han tog på vikingetogter til England i år 1003 og 1004, angreb han atter England og opkrævede store pengebeløb, den såkaldte danegæld. Som nævnt tidligere erobrede Svend og hans søn Knud England, og i år 1013 blev Svend udnævnt som konge af England. Sammenlagt var Tveskæg konge i 27 år i henholdsvis Danmark, Norge og England. Det røde på kortet efterlod Tveskæg til sine sønner Harald og Knud. Man kender ikke de præcise stridigheder mellem Harald Blåtand og Svend Tveskæg, men ifølge Saxo gik slagets gang på følgende måde. Harald og Svend ville begge gerne have magten i Danmark, men Harald ville ikke give magten fra sig. Dette kunne Svend ikke forstå, da hans fader Harald var gammel og ikke havde udrettet noget. Så derfor gjorde Svend oprør mod Harald og kritiserede ham ved enhver lejlighed. Dette slog dog ikke Harald ud, da han havde et projekt i gang. En stor sten skulle slæbes fra østkysten til Jelling, hvor den skulle stilles op ved Gorm og Thyres gravhøj. Men Harald fik nys om, at Svend var i gang med at samle en hel hær, som skulle bekæmpe ham. Så Harald drog til Jomsborg, og her fik han Jomsvikingerne med sig, og sammen drog de mod Svend. Jomsvikingerne var på det tidspunkt anset for at være rigtig dygtige vikinger. Kampen mellem Harald og Svend var meget voldsom, og det resulterede i, at Harald tabte slagets gang. Da Harald Blåtand senere den aften gik ind i skoven for at gøre toilettet, blev han ramt af en pil. Harald blev hårdt såret, og Jomsvikingerne førte ham til Jomsborg, hvor de plejede ham. Dette var dog ikke nok, da Harald døde 986. Han blev ført til Hellig Trefoldigs kirke, hvor han blev bisat. Svend var glad for, at hans fader nu var død, så kunne han få magten i Danmark. Men Svend blev straffet af guderne, fordi han slog sin far ihjel, og han levede i fattigdom og under dårlige forhold.